tror, jeg kom til at dække. Okay. Den føles noget levende. Jeg synes simpelthen, det gik okay, det her. Tak for turen, Jesper. Det var så lidt. Det var sgu en fornøjelse. Hold da kæft. Mål dæktryk. Hvordan helvede kommer jeg ud, Jesper? Jeg sidder og trykker på det lort der. Tak. Skal jeg stikke af her? Thank you.
For satan, mand. Jeg fik jo en tur. Hold da kæft. Det var kraftedeme fedt. Jeg gider ikke ud og køre min egen bil nu. Det går lidt hurtigere. For satan, mand. Hold da kæft. Kæft, man bruger mange kræfter på at holde sig i ro. Hva? Hold da kæft. Thank you.
vej. Fint nok, tror jeg, var det ikke det? Jo, det tror jeg, det gik godt nok. Helt vildt. Hæftig og sveder. De er ved at sætte hjul ind på den. Ja, for at se om den står lige stadigvæk. Thank you.
tror, vi indhenter Simon. Hva? Vi indhenter Simon. Ja. Sgu imponerende, så hurtigt den kan gå igennem og være om på parkeringspladsen om ved... Ja, det er lidt vildt. Ja, og så de der chikaner ned mod brødrene Jensen. Ja. Må vi søge, så kan vi. Står vel og kigger rally. Nej, de kommer der.